Etanol og polaritet. Etanol, bedre kendt som CO3, CO2, OH i det kemiske fag, er en organisk forbindelse. Det er en farveløs, brandfarlig væske med en stinkende lugt. Etanol bruges til spiritus, vin, øl samt som opløsningsmiddel i det kemiske industri. Forsøget. Er de forskellige kemikalier polære eller upolære? Så vi havde forskellige ting, som vi skulle tjekke ud, om var polære og upolære, og de ting var så vand, bedre kendt som H2O, rensebenzin, diiod, bedre kendt som I2, og kaliumpermanganat, bedre kendt som KMNO4. Så det vi gjorde i forsøget var, at vi skulle hælde de forskellige væsker op i reagensglas, 2 med vand, 2 med sprit og 2 med benzin. Så vi hældte i en af hver væske, så 3 af dem hældte vi i iod, og de andre 3 kaliumpermanganat. Så efter det, så ventede vi og så på, om farverne ville ændre sig, altså om det ville blandes. Nu når forsøget er om at se, om de forskellige ting er polære eller upolære, så ved vi, at polære kun kan blandes med polære, og upolære kan blandes med upolære. Nu når vi ved det, så kan vi faktisk også kigge på elektronegativitetslisten. Og det kan vi gøre for at finde elektronegativiteten af de forskellige atomer, som er i de ting, som vi har brugt i vores forsøg. Så hvis elektronegativiteten er større end 0,5, men mindre end 2, betyder det, at det er polært. Hvis det er mindre end 0,5, betyder det, at det er upolært. Så hvis vi nu for eksempel kigger på vand, hvilket består af hydrogenatomer og en oxygenatom. Vi kan se her, at hydrogenatom har 2,1 som elektronegativitet, og her har vi oxygen med 3,5. Så det vi gør er, at vi minuser dem med hinanden. Så vi siger 3,5 minus 2,1, og det giver 1,4. Det betyder, at det er polært. Nu når vi ved det, så kan vi faktisk finde ud af, om de andre kemikalier eller ting, som vi har brugt, er polære eller upolære. Så vi fandt frem til, at rensebenzin er upolært, fordi det ikke kunne blive, og vand det er polært. Så etanol, det var faktisk polær og upolær. Diiod var upolær, og kaliumpermanganat er polær. Så faktisk så man i forsøget, at vand kunne blandes med kaliumpermanganat og ikke med diiod, men at rensebenzin kunne blandes med diiod og ikke med kaliumpermanganat.